Hej med dig. Jeg vil gerne præsentere dig for næste måneds kort her hos Trivselshuset. Og som altid, så kan du tage kortet med, hvis du er til behandling eller i et forløb her hos os. Og hvis du bare brænder for at få fat i det her kort, selvom du ikke går her hos os, så kontakt mig. Så ser vi, om vi kan lave en aftale om, hvornår du kan hente kortet her. Kortet den her gang handler meget om vores tænkning. Fordi hvis du lader dine tanker være rigtig meget i fortiden eller ude i fremtiden, for eksempel bekymringer, negative tanker, tvivlstanker, frygttanker, så går du glip af den ro, der er lige her i nuet. Det er vigtigt, hvis du ikke er så god til at være i nuet med dine tanker, at du sørger for at få noget hjælp til at blive rigtig god til det. For det er nemlig der, du henter allermest ro. Og der er meget at gøre i måden, vi tænker på, i forhold til, hvordan vi har det, hvordan vores trivsel og vores livskvalitet og overskud det er. Kortet her vil jeg selvfølgelig også gerne høre, hvad du tænker om. Hvad dine tanker er omkring, når du ser den her tekst. Fordi vi kan tolke på forskellige måder. Så det er altid super interessant at høre, hvad du tænker. Er du rigtig god til at være i nuet med dine tanker og sortere i, hvornår du tænker bagud, hvornår du tænker fremad, og hvad du gør med de tanker. Ellers så er der mulighed for at få hjælp til lige præcis det. Bjarne og jeg, vi står selvfølgelig til rådighed her i Trivselshuset, og du kan gå ind på trivselshuset.dk og se, hvad dine muligheder er for at få hjælp, hvis du gerne vil blive bedre til at skabe den her ro i nuet og få lederskab over dine tanker. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad du tænker omkring den her tekst. Og om du er god til at være i nuet med dine tanker og skabe ro.